Hej med jer. Navnet er Markus. Jeg er 30 år gammel. Jeg har 2 vietnameser under mig. Vi står her på Strandmøllekrogen, og de kommer ned 2 til 3 gange om ugen. Vi har haft en periode, hvor vi har været rigtig, rigtig travle. Der har vi som kokke været nede og hente dem her. Fordi de hjælper os, de ynder at hjælpe os, når vi er presset. Den her form for arbejdskraft er utrolig dejlig i forhold til, at vi har de her 4 ekstra. Deres hænder ved vi, hvor de sidder. De kan finde ud af at arbejde. De kan finde ud af at gå til, og de kan finde ud af at lave sjov med os. Vi tager pis på dem dag ud og dag ind, men de elsker det. Og vi elsker dem, og vi kommer til at savne den helt exceptionelt meget. Det er virkelig en god arbejdskraft at have. Altså, jeg har ikke sagt, at han skulle gå i gang med det der. Men han gør det. Det siger lidt, ikke? Så har vi har det godt. Vi har et godt team. Og de 2 er virkelig, virkelig underholdende at arbejde sammen med. Kære, dejlige vietnamesere. Kom med nogle flere af dem. De er super hyggelige.